Mine damer og herrer, jeg sidder her med en kaffe fra Spar, og det gør jeg, fordi jeg kan læne mig tilbage, fordi i dag skal vi reagere. Men på gamingkanalen, hvordan hænger det sammen? Det er fordi, vi skal reagere på spillet ved siden af mig, som er Chronicles Medieval, som kommer ud på et eller andet tidspunkt i løbet af 2026, og jeg ser virkelig frem til det. Men hvad er mine tanker egentlig? Jeg tænker, lad os se de her videoer, der er blevet uploadet. Det her, det er Army Progression, vi kommer til at kigge på i dag. Og så lad mig dele en smule af, hvad mine tanker er. Der er jo mange, der siger, at det her det bliver Bannerlords Competitor. Så lad os se, om det egentlig gør det, og lad mig dele mine tanker med jer. Og husk, I kan dele jeres tanker med mig i kommentarerne på samme tid. Jeg vil rigtig gerne læse dem. Lad os komme direkte i gang med det. Let's get it. Vi kan lige skrue op her også. Jeg glæder mig sgu. Det gør jeg. Jeg glæder mig. Hello everyone. Welcome to another Chronicles Medieval Dev Diary. Jeg kan skal lige sætte undertekster på her, bare sådan at hvis der nu er nogen, der ikke er de bedste til engelsk. Now, as you can probably tell, I'm not Clemens. My name is Eric. I'm a community developer, and some of you on Discord may know me as Happy Bara. Jeg kender ingen af dem, der arbejder på spillet, må jeg ærligt indrømme, men hvad så der? Time we talked about battles, and today we thought we'd give you a little bit more information as to how armies and units work. To that effect. Allerede der, lad mig lige tage den lidt tilbage. Det her, det er jo noget, jeg glæder mig til, vi kan komme ind i. Jeg går tilbage med frames, er det ikke nok? Jo, her. Det her til mig. Altså, skinsene ser vanvittigt fede ud. Det her, det må være Frankrig. Går jeg stærkt ud fra. Det er det også. Det er jeg rigtig, rigtig spændt på at prøve. Ud fra hvad jeg har forstået, så er det 100-krigen, det handler om. Hvis jeg siger noget som helst i løbet af den her video, som ikke er rigtigt, så bare svin mig til i kommentarerne. Det er absolut intet problem. Men ja, skinsene her, synes jeg jo er virkelig, virkelig, virkelig fede. Vi har de her lidt, nu siger jeg noget sygt, men jeg kalder dem jo lidt Knights hjelme her. Jeg synes, de minder rigtig meget om Tempelriddernes hjelme og sådan noget. Det er måske ikke engang factually correct. Men det er den bedste måde, jeg lige kan beskrive det på. God grafik. Jeg tror, spillet er lavet i Unreal Engine 5, hvilket kan være rigtig godt, men det kan også være rigtig skidt. Det er ikke lige, det er ikke særlig mange, der har forstået at master den engine endnu, desværre. Men jeg synes unitsene ser super fede ud. To that effect, to join me here today is Nikki, a senior game designer. Thanks for joining us. Thanks for having me. So, what is a unit in Chronicles Medieval? A unit is a collection of troops that are all of the same type. Igen her, det er jo så de engelske tropper, det her, og de ser jo bare, altså de ser så fede ud. Virkelig gode detaljer, god grafik. Sværene er rimelig hvide, synes jeg. Det kan være lyset fra anglen, vi ser det fra lige nu, men udover det, altså jeg synes, det ser super, super godt ud. Super, super realistisk ud, ægte ud. Der er jo mange, der tror, at Medieval Times, der var det simpelthen bare de her, jamen, skal vi lige prøve, så jeg kan forklare det lidt bedre og smide noget op på skærmen her. Der er jo sindssygt mange, som går rundt og tror, hvis de nu kun har spillet et par spil eller et eller andet. Og det er også fint, hvis det er det, man interesserer sig for, egentlig kun at spille, og ikke så meget den historiske realisme, der følger med. Så er der rigtig, rigtig mange, der tror, at sådan noget som det ved siden af mig her, simpelthen en knight, med det her plate armor og det ene og det andet, og bare er så beskyttet fra top til tå, at det var sådan kriger så ud tilbage i middelalderen, og det er langt fra korrekt. Og noget, der er lidt synd, når man søger på de her ting, der I kan se, at jeg har jo søgt her Realistic Looking Warrior from Medieval Times. Og altså de ting, der kommer op, er blandt andet sådan noget som, skal de rykke mig selv? Nej, I kan godt se det lige ovenover mig her. Sådan noget som ham, og hvad har vi ellers? Vi har ham her igen, så er han dækket af full plate armor. Vi har ham her, som er det her typiske, mere RPG, fantasy, middelalder noget. Altså, basically, så har det bare ikke noget at gøre med, hvordan de rent faktisk, størstedelen af dem, så ud i virkeligheden. For eksempel, så har vi, hvad vi går ud fra, en viking typisk normalt vil se ud som lige her ved siden af mig. Og det er jo langt fra, hvad man tænker. Man tænker på hjelme med 2 horn og igen de her kæmpe brød. Og jeg siger ikke, der ikke er nogen, der er muskuløse. Jeg tror, der var mange folk tilbage i middelalderen, hvis de fik deres proteiner. Det er jo så en anden samtale. Som var store, fordi der var meget mere hårdt arbejde. Der var meget mere
Altså, der var sgu ikke nogen AI til at skrive tingene for dig, eller nogen tekniske på det plan, som vi har teknologi i dag, maskiner, som løfter tingene for dig. Der var meget mere hårdt arbejde, så noget muskelmasse var der nok helt sikkert. Men som I kan se her, så ligner det her jo en helt simpel bunderøv. Taget direkte ud af Jylland, ligesom mig. Han har ikke lige kappen på, men altså mange krigere, ikke kun vikinger, var altså helt normale villagers eller peasants, som ikke havde råd til alt det her. Det er ikke sådan, at en hær, altså en general, bare udgav, hvad kalder man det, plate armor til hver evig eneste soldat, der skulle kæmpe i hans army. Sådan fungerede det altså ikke. Rigtig meget armor under battles var noget, man selv havde købt. Det var ens eget, eller noget, der var gået i arv, eller whatever. Og det er ikke alle, der havde råd til det. Så nogle gange vil du se, at de kommer i klæder som det der, altså helt simpelt tøj. Og så har man måske lige nogle shoulder pads på. Man har måske lige noget til at beskytte brystet. Måske en chainmail, et eller andet, en lille hjelm. Nogle af dem havde ikke. Så jeg synes, hvis vi går tilbage til video, så synes jeg jo, altså, at det her, det ser virkelig godt ud. Du kan se, der er nogle klæder, og som jeg sagde, så er der selvfølgelig, der er lige nogle breastplates. Nogle af dem har breastplates. Det synes jeg faktisk, ham lige ovenover mig med den grønne, hvidestribede trøje, synes jeg faktisk ikke, det ser ud til, at han... det har han måske en breastplate. Det har han faktisk måske. I hvert fald, så ser de meget mere realistisk ud, i stedet for bare at være en hær på 500 eller måske 1000 riddere. Det er altså ikke sådan, det hang sammen. Det er det desværre ikke. Selvom det ville være super sejt, så er det altså ikke sådan, det hang sammen. Igen, jeg skal ikke lege, jeg er nogen ekspert, så hvis der er noget som helst, jeg siger i den her video, som du med fakta kan bevise, prøv at høre, det er ikke rigtigt, det der. Så sig endelig til. Jeg vil altid gerne lære nye ting, men jeg er rimelig sikker på og overbevist om, at hvad jeg lige har sagt, er rigtigt. Type and fight under the same banner. So in your army overview, you will see them as like one entity with the same stats, weaponry, everything, and a troop count saying how many troops are currently in the unit. And how are they like? Det minder mig meget om Bannerlord. Du har simpelthen mange units, men de er i en unit. Så lad os sige, du har en masse svære øksemænd, jamen, så er de altså begge to, i hvert fald i Bannerlord, i en unit. Altså hvis du råber infantry, jamen, så får du altså hele den her unit, som du kan bevæge dig, men der er måske 50 units i den her ene unit, hvis det giver mening. Det lyder til, at de går lidt samme vej. Like categorized or broken down? Yeah, so they're based on like a historical background of levies, mercenaries, and household. Fedt. So levies are the kind of... Her kan vi se det igen. Og jeg skal også nok stoppe med at pause så meget her. Jeg pauser rigtig meget lige nu. Det er jeg ked af. Men jeg vil bare gerne lige share my 2 cents med jer, og hvad jeg faktisk ser frem til, og hvad jeg ikke ser så meget frem til angående det spil her. Det her, igen, der er vi tilbage til, det ser jo vanvittigt realistisk ud. Det ligner, at dem her, de er kommet direkte fra landsbyen. De har lige nogle få ting her, hist og pist på sig til at beskytte sig, men det er altså ikke fordi, at det ligner prins Romeo på den hvide hest. Og det gjorde de altså heller ikke i virkeligheden. Urban and rural population that were called into military service based on nogle glaves der. Whatever their lord was up to and had in terms of alliances and obligations. Household are the troops. Altså, unitsene ser så hjernedøde ud. Det her, det er jo helt klart The Holy Roman Empire. Det kan vi se på farverne og også på stilarten og det her. Og hvis det er noget, I kunne være interesseret i, så bor jeg jo i Østrig. Og Østrig var en del af The Holy Roman Empire. Så altså, det vi ser lige her, var faktisk, altså her hvor jeg bor nu, er en del, eller var en del af det her imperie. En del af de units, I ser lige der på skærmen. Og der er faktisk vanvittigt mange museumer, og ikke kun museumer, men også borge og slotte rundt omkring hernede i Østrig fra selv samme tid. Så hvis I godt kunne tænke jer at se nogle af de her Holy Roman Empire ting i virkeligheden, så smid det i kommentarerne, fordi vi kan sagtens tage ud og skyde nogle videoer i de rigtige, virkelige steder. De ting, der er blevet efterladt til os den dag i dag, som vi kan gå rundt og se på, de er her altså stadigvæk. Men virkelig fede units her. Virkelig fede farver, onde hjelme lige her. Og jeg elsker, at der er noget forskel på hjelmene også. Jeg går meget stærkt ud fra, at det her det er den samme unit. Men vi kan se, at der er forskel på
hesteklæderne, hvad kalder man det? Dækningen, jeg ved ikke, hvad det hedder. Og så kan du se, at hjelmene har heller ikke de samme farver på alle units her. Ser virkelig, virkelig, virkelig fedt ud. Of the nobility themselves, and mercenaries are, the work for hire. You pay them a lot of money, and they will fight for you. And do each of these have their own, different upgrade trees? Yeah, so all of the factions that we have in the game have a unique unit for all of these. Må lige kigge nærmere her. Foot Surgeon. Jeg elsker, hvordan de har skrevet Surgeon deroppe i venstre hjørne. Melee Infantry Foot Surgeon med J, som jo vil være med G i dag. Det er lidt sjovt. Det er lidt, jeg legede lidt med sproget der igen for at gøre det mere accurate til sproget dengang. Det synes jeg er virkelig, virkelig, virkelig sjovt. Det her minder mig jo også lidt om Bannerlord, og jeg siger ikke, at det minder om Bannerlord i en forstand, at wow, de har bare kopieret Bannerlord, og hvad er det for noget? Ej, jeg synes, de har gjort det på en fed måde, fordi Bannerlord fungerer. Der er selvfølgelig mange ting, som mods helt klart har reddet spillet, fordi der er mange ting, jeg synes, og mange andre synes, der skulle have været en del af basegamet, men som ikke var en del af basegamet, hvor mods jo så har reddet spillet. Jeg synes, når jeg siger, at jeg synes, det her det minder om Bannerlord, så er det jo det her med, at du kan opgradere dine units, du kan tage nogle foot soldiers her og opgradere dem bedre og bedre og bedre. Men jeg synes, noget, der er super fedt at se her, det er, jeg synes faktisk, de har gjort det på deres egen måde. Det ligner jo ikke Bannerlord, det her. Det er deres helt eget form for UI's og deres egen artwork og alt det her. Jeg synes, det ser super, super lovende ud. Super, super fedt ud. So England, France, Holy Roman Empire, and all of them are kind of tailored towards the strengths, historical strengths of those factions. Okay. So the English have very skilled bowmen, the French have very formidable cavalry, and the imperial troops are known for their very tough infantry. And what do mercenaries really bring to this mix? Mercenaries are used to cover the weaknesses of the different factions. If you want to increase the potency of your French army in terms of ranged capacity, you will get some English mercenaries. Or if you really want to have a well-balanced army between infantry and cavalry, then you can complement your imperial army with French cavalry mercenaries. Faktisk super, super, super smart. Jeg har aldrig nogensinde, hvilket nok er lidt sjovt at høre, fordi jeg tror, det giver rigtig god mening at benytte sig af mercenaries af netop den her årsag. Jeg har jo altid bare tænkt på mercenaries som en rigtig, rigtig hurtig... Jeg er en Total War-spiller, også lige så meget som jeg er en Bannerlord-spiller. Og jeg har jo altid bare set det som, at hvis der lige er en army, der kommer hen til mig, som er noget større end min, så er mercenaries en rigtig god måde lige at gøre min army stærkere på, uden at skal vente de her turns i Total War-spillene. Så jeg har altid bare set det på en hurtig måde, lige at booste min army lidt. Hvorhen det, de beskriver her, jo faktisk giver bedre mening. Franskmændene havde ikke de bedste bueskytte. Ikke at sige, at deres bueskytte var elendige, men de var i hvert fald ikke ligesom the English longbows og deres bueskytte, ikke? Så at kigge på ens egen svaghed som army, og vælge at eliminere den svaghed ved at tage nogle mercenaries fra steder, der har en styrke, hvor vi har en svaghed, er jo hjernedødsmart, og også noget, jeg tror, mange af jer måske allerede har benyttet mercenaries til i jeres egen playthroughs af hvad end spil derude, og jeg er måske bare en clown her. Det vil bestemt ikke undre nogen i hvert fald. Mercenaries also come with a downside. They're very expensive. Yeah. And they might not be as loyal, so they're more affected by morale changes. Okay. Fed detalje, fordi det vil jo give god mening. Altså, hvis du har en fransk hær, og du får engelske mercenaries i en krig mod England, så er det jo klart, at de engelske mercenaries nok ikke er lige så interesseret i dig, som dine egne franske soldater er. All right, so now that we're looking at a troop tree, or rather the single node of a troop tree, can you tell me a bit more about what it represents? Yeah, so every node in this troop tree is a particular troop type that you can upgrade this unit to. And what is displayed here is that you see the unit's category, household, mercenary, levies. You can see their role, whether they are melee or ranged, whether they're mounted or on foot. Ja, og man kan se deres skills også. Kan I se det for mig? Ja, det er lige ovenover mig. Their general equipment, like what kind of weapons are they using,
and their stats. And tell me a bit more about those stats. Well, first off, there's the troop count. That is the current number of troops in your unit. Then there's hit points. That is the total damage a troop can take before he dies in battle. Ved jeg godt, det tog mig så forfærdelig lang tid at finde ud af, at hit points egentlig bare betyder health. Altså, det er bare dit HP. Jeg har ikke, i så lang tid har jeg ikke vidst, hvad det var, indtil jeg tror faktisk, måske det var i Bannerlord. Jeg kan ikke huske det. Det var i hvert fald et privat playthrough. Det var ikke på YouTube. Hvor... jeg er lige ved at choke på min egen hals. Det vidste ikke var muligt, men det gjorde jeg næsten lige. Hvor jeg skulle opgradere noget, og jeg vidste ikke, hvad det var. Så jeg tænkte, ved du hvad, nu søger jeg simpelthen på, hvad hitpoints er. Jeg ser det i alle spil, jeg nogensinde har været i. Og så er det kraftigt. Hvorfor kalder man det hitpoints? Hvorfor siger du ikke bare health? Eller HP? Lad nu være med at gøre det så besværligt. Then there's melee and range damage, which is the damage output that they do. And melee units don't have a ranged value, but ranged units do have a melee value because... Det giver også mening, fordi de har en bue, men de har jo også et sværd. Men en melee unit har jo nok ikke en bue, men har et sværd. When you get close to them, they will change to their secondary weapon, and then they will also fight up close. Then there's melee and range penetration, and that is the ability of the unit's weapon to bypass their armor rating, which is the next one, and that is like a damage reduction. So those two combined determine like how strong a unit is and how fast it can kill other units. Tell me more. Jeg kan lide det. About what attack chance and block chance, what difference do they make? Those are kind of variables in the behavior of the unit, so how likely it is for them to attack or for how likely it is for them to block to determine like how they engage other units in battle. And cohesion is the structural integrity of a unit, so determines how well they maintain rank and, for example, absorb cavalry charges. And I can see this Sergeant of the Sword is a tier 7 unit. Can you tell me a bit more? Igen, altså, hvis vi fjerner underteksterne her lige hurtigt, så ser den her unit jo bare fantastisk ud. Igen, så er vi tilbage ved, det her er helt klart en unit, der har haft nogle penge før battlen også, eller i hvert fald været af højere rang, fordi det er, han har masser af armor. Men hvor ser det godt ud. Grafikken ser fantastisk ud. Det er jo noget Unreal Engine er kendt for at kan gøre. Altså den her rigtig, rigtig smukke grafik og god belysning og alle de her ting er Unreal Engine 5 jo kendt for. Jeg håber bare, fordi vi har set så mange spil. Jeg vil faktisk sige, Mannerlords er jo også skabt i Unreal Engine 5, og er jo blevet til et fantastisk mesterværk af et spil. Men det er bare rigtig, rigtig sjældent, vi ser det. Rigtig ofte i Unreal Engine 5, der har du mange independent game developers, altså spilkompanier, eller ja, de er independent spilkompanier, som begiver sig ud i at lave et spil, hvilket man også bare skal. Altså, du er nødt til at blive ved med at prøve og fejle, indtil du kan lykkes med noget. Men det har bare givet Unreal Engine 5 det her ry for at se rigtig, rigtig godt ud i previews, som det her. Men når du så skal til at spille spillet, så er det lige pludselig en helt anden oplevelse. Der er lag, det er ikke særlig godt optimeret. Og det her er jo ikke på grund af, jeg ser rigtig mange, der hater på Unreal Engine 5 på grund af det her. Det skal man jo lade være med, fordi det er ikke rigtig Unreal Engine 5's skyld. Det er mere, at det er blevet så nemt tilgængeligt nu at begive sig ud i at skabe spil, at rigtig mange af dem, som begiver sig ud i det, har endnu ikke forstået, hvordan man optimerer spil korrekt og mest efficient og de her ting. Men jeg synes, det tyder på, at de ved, hvad de laver, dem der her. Nu har vi jo ikke prøvet at spille det endnu, så det er jo svært at sige. Men om ikke andet, hold kæft, hvor ser det godt ud der. Jeg skal lige have en Red Bull. 2 sekunder. Jeg har lige drukket en kaffe, og nu skal jeg ud og hente en Red Bull. I skal ikke leve ligesom mig. Altså, jeg lever ikke sundt. Men det, altså, ved du hvad? Kig på mig og lær af det. Lad være med at gøre det. Drik noget vand. Så. Bum. Vi tager dem her på igen. Og let's get into it. What about tiers? Yeah, tiers is what we use to indicate relative power. So it's basically a sum up of all of the stats and capabilities of the unit, so you can compare them relative to each other. And they also differ per category of unit. Hold kæft, hvor ser det godt ud, mand. So how do they differ across like levy, household, and mercenary, and how does that change things? So levies are kind of your lower tier troops. They range from tier 1 to 5, which means you usually recruit them at tier 1. And then you can level them up to
Det her er basically til jer, som har spillet Bannerlords. Så de units, især her på skærmen, som er lyst op lige nu helt til venstre der, det er basically de units, især i Bannerlord. Medmindre det er mercenaries, som måske er lidt higher tier, men dem, som kommer løbende fra din village, hvilket var meget, meget, meget normalt dengang. Altså, jeg kan ikke understrege nok, hvor normalt det her det var tilbage i middelalderen. Det var altså ikke alle, der lignede en Templar Knight med full-plated armor. Det var det altså ikke. Der var meget, meget mere af sådan nogle units, som især der, end man lige går og regner med. Men de ser mega realistisk ud. 1 to 5, which means you usually recruit them at tier 1, and then you can level them up to tier 5. But they're also cheaper to run with. Household units are better trained, better equipped. I kan se selv her, altså igen, så har vi nogen som, og der står tier IV, det er jo 4 til IX, det er jeg så ikke lige sikker på, hvad det må være, ærlig indrømme, men altså det er i hvert fald en tier 4 unit, og så højere op endda. Selv her, lige med undtagelse af ham, der står bagved til venstre, ham der står foran her, og ham med buen, ja, de har helt klart armor, og det vil også være considered, altså rimelig imponerende, det der er tilbage i tiden. Men selv det her er jo ikke, en voldsom... Jeg bliver ved med at hoppe tilbage til de her Templar Knights, og det er bare fordi, de er nogle af de her mest ikoniske medieval, altså folk, præcis som vi har lige her. Det her er en tempelridder. Er det en tempelridder? Det er en tempelridder, ikke? Nu skal jeg lige huske, hvordan det ledes. Det er i hvert fald en Crusader Knight. Det er de her ridder, som tog på crusades rundt omkring, for at jamen altså simpelthen udrydde folk, der ikke var kristne, basically. Det var en brutal tid, det skal man ikke tage fejl af, det var en brutal tid, men om det var en templer helt specifikt, det er jeg faktisk ikke helt sikker på. Forskel på templer, jeg tror ikke engang det er sådan, du skriver det, og Crusader ridder. Det billede af det her, lad os se her. Ja, der er en klar forskel. En korsridder, Crusader, er en bred betegnelse for enhver person, der deltog i et kristen korstog. En tempelridder, Templar med A her, var derimod medlem af en meget specifik professionel militærorden, Tempelherreordren, som var en fast del af disse korstog. Okay, så der er altså forskel på dem. Jeg synes ikke, at jeg kan finde et billede her, men i hvert fald så er det ikke korrekt blot at sige, at det her, det er en tempelridder. Det ved jeg absolut ingenting om det er. Men det er en korsridder. Så de her Crusader Knights. Og mange tror, at det er sådan her, de skal se ud. Altså enhver knight i en battle i middelalderen så sådan her ud og kom totalt klædt, ligesom den her hero, man hører i fantasy storiesne. Det er ikke sandt. And they go towards the top end of the range, so from like tier 4 up to tier 8 or 9, depending on the faction. Mange tak. Jeg vidste ikke det. Jeg vidste godt, det var 4 på grund af GTA IV, men jeg ved ikke. Nu ved jeg jo så, at GTA VI, det er GTA 7, men GTA 6, mener jeg. Jeg bruger GTA til at lære min romertal. And mercenaries are kind of in between. They go from range 3 to 7, but they differ all in what it costs to keep them in your army. Say I was to have all 3 of these different categories up against each other. Smadrer lige min mikrofon, imens jeg indser, at der ikke er nogen undertekster på her. Keep them in your army. Say I was to have all 3 of these different categories up against each other in battle. What do you think about who would come out on top in those? It really depends on the overall army composition, because household troops are usually the strongest, but you can level up your levies and mercenaries to kind of be in the same ballpark. And then it comes down to what are their roles, what is your strategy, or focusing on particular strengths for you as a commander to come out on top. Tell me a little bit. Det synes jeg jo er virkelig, virkelig fedt, det han siger. Fordi han siger jo netop, at du kan faktisk have nogle units, som ikke er de bedste units, op imod nogle rimelig stærke units. Men hvis du har din strategi i orden, og det er lidt det samme som i Bannerlord, og også det samme som i virkeligheden. Altså, der er mange eksemplarer i virkeligheden, i skrifter, vi har fundet om rigtig store armies, store herrer, som var berygtet for at være stærke og dygtige og alt der, som blev fuldstændig smadret sammen med... Der er nogle historier
om de her tribes-folk, altså stammefolk i Tyskland, som da Tyskland det var også ikke Tyskland, som vi kender det i dag dengang, men da Romeriet gik ind i Tyskland, som er blevet fuldstændig smeltet af de her stammefolk, simpelthen bare fordi de kendte deres environment, de kendte deres miljø og deres, deres terræn, ikke? I hvert fald, så har der været nogle rigtig syge ambush attacks, hvor altså, der har man jo smeltet folk. Så strategi er utrolig vigtig. Stadigvæk den dag i dag i krigsføring, og også dengang, og også i fodbold, og basketball, og baseball, og alting. Hvis du har en bedre strategi end din modstander, kan du komme rigtig langt. More about recruitment, how that works. Mm-hmm. Yeah, there's two parts to recruitment. There's recruiting new units, and there's replenishing troops. And you do both at quartermasters, which you can find at different locations on the exploration map. Det er fedt det her. Jeg glemmer jo helt, at der er den her del til spillet, som ikke kun er krig. Og det er jo næsten den, jeg glæder mig mest til at se mere om. For jeg synes, vi ser meget om soldaterne og krig og strategi og sådan noget, hvilket selvfølgelig giver mening. Men jeg er også rigtig spændt på at se, hvad så når der ikke er? Hvordan er diplomacy-systemet? Hvordan er det med at recruit, som de snakker om nu? Det er jeg også rigtig spændt på. And you go to settlements to recruit levies. Det er jo rigtig Bannerlord-agtigt, det her. Hvilket jeg igen på ingen måde er sur over. Interessant. Jeg tror, det er første gang, jeg faktisk ser, hvordan det ser ud og bevæge sig rundt. Jeg har selvfølgelig gjort mig nogle idéer og også hørt nogle andre YouTube snakke om. Men for mig har det mest været rygter indtil nu, hvor jeg selv ser det. Jeg har ikke set voldsomt mange videoer på spillet. And you go to castles to recruit household units or troops. And when you visit a location to recruit a unit, the region, the culture of the region that location is in determines unit. The region, the culture of the region that location is in determines. Well met, my friend. As quartermaster, I keep the garrison roads, the stores, and the building contracts in this town. What units are available? Grafikken her er jo super fed. Jeg elsker, at vi bare har en mand, der er ved at blive straffet derhen ved siden af. Han er bare fanget i den der. Grafikken er super fed. Jeg vil ønske, der var noget dialog. Nu skal vi så også huske, det her er ikke, og det står der faktisk også i bunden lidt utydeligt. Det her, det er en work in process. Work in progress. Work in progress. Der kan nå at ske meget endnu, fra hvad vi ser nu til, når spillet kommer ud. Men altså overall, der ser det jo sindssygt smukt ud. If you're in English territory, that location is in determines what units are available. So if you're in English territory, then you will find English levy and household units. Selvfølgelig. But mercenaries work the complete opposite. So if you're in English regions, then you will find French and Imperial mercenaries there to kind of complement what we just talked about in the English army. Replenishing troops works a little bit differently. Usually when you recruit a unit, it's not at full capacity. And also in battle, you will lose troops. So replenishment is there to kind of fill back up your troops. And we do that through troop resources. Interessant, at han nævner, at når du får units, altså når du rekrutterer troops, så er de faktisk heller ikke full capacity. Det er lidt interessant. Replenishment is there to kind of fill back up your troops. And we do that through troop resources. So levies, mercenaries, household have their own resource, and you can put those in matching units. The type or role of the unit doesn't really matter. So it's basically taking a type agnostic resource and refilling the units that match that. What sort of factors affect unit availability? Okay, så det er ikke lige så nemt som blandt andet i Bannerlord og også i Total War-spillene, hvor det her replenishment-system, det foregår helt automatisk. I Total War er det rigtig meget, du skal være i et friendly eller allied territory, og så er der selvfølgelig nogle ting, der booster din replenishment lidt mere end andre og alt det her. Men her der skal du rent faktisk bruge ressourcer på at replenish, hvilket jo egentlig giver god mening. So availability resets every in-game week, but during that time you are recruiting, but other commanders are also recruiting. So they visit the different locations and will also recruit units and troops, which influences what is available to you. We don't. Fedt, virkelig fedt. Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide, at der sker noget i mappen, selv når du ikke gør noget. Jeg hader det her med at rende rundt i en verden med andre AIs, eller NPC'er, hvad man nu vil kalde det nu om dagen. Og faktisk så har de ikke nogen. De er der egentlig bare for et visual, altså for at skabe noget liv, men der er ikke rigtig noget liv.
Jeg kan godt lide det her med, at de selv løber rundt og recruiter noget. Det kan være, at du har brugt, jeg ved ikke, hvor lang tid på at komme hen til et sted for at få nogle specifikke units, og så er der kommet en lord lige før dig, og det danner bare noget til den historie, man bygger. Jeg kan jo godt lide at bygge historier i mine playthroughs. Hvis I ser min Bannerlord playthrough, jamen så ved I det også, uden tvivl, med Erik Falk. Men altså, det er jeg kæmpe fan af. Jeg ved godt, det bringer lidt en udfordring til spillet, men det kan jeg godt lide. Jeg synes, det er super fedt, og jeg synes, det hører hjemme i hvert fald i et spil som det her. I don't want them to kind of like pick everything clean, so you have no opportunity at all, but they will have an effect on what is available to you. There's settlement size and prosperity that affect how many things are available. Mm-hmm. And the last thing is functional buildings. So as for progression, what can I, as a player, do to improve recruitment? Yeah, I just mentioned functional buildings. That's a big one. Nu kommer vi ind i noget, jeg kommer til at finde interessant. Fordi jeg synes, det virker... Jeg synes, det vil give mening, at noget af det, du kan gøre for at improve recruitment, er jo nok også at improve de settlements, du begår dig i. Og det er jo ikke så meget krig og kaos. Det er jo lidt mere det samfundsagtige. Altså, hvad kalder man det? Det her med at skal... Hvad fanden kalder man det? Jamen altså det her, hvor du skal bygge dine byer op. Du skal sørge for, at de har, hvad de mangler. Du skal sørge for, at folk er tilfredse. Du skal måske have nogle agreements med andre folk, have nogle ressourcer inden for at kan skabe dit og dat og dat. Jeg ved jo selvfølgelig ikke, om det overhovedet er sådan, det fungerer. Men det er den del, jeg er rigtig, rigtig spændt på at se lidt mere om, for det synes jeg ikke, man har set særlig meget om endnu. Og jeg synes i hvert fald, at det vil give mening at komme ind på det i den samtale, vi kommer ind i nu. Skal jeg lige tage det tilbage her? Do to improve recruitment? Yeah, I just mentioned functional buildings. That's a big one. At early access launch, those will only be available in castles and later on also in settlements. But what they do is influence how strong the units of particular roles are that appear in castles. And then there's also your overall renown, your fame, which kind of influences how many people even want to join you. So how do things look for the player going from like the early to the mid to the late game? Well, in the beginning, rigtig godt spørgsmål. Some units might just be too expensive for you, both in recruitment cost and in upkeep. Or they just simply refuse to follow an unknown commander. Okay, fedt, så det er også en mulighed. So in the early game, you will most likely be running with levy units, and then throughout the mid game, get some mercenary units in there, while you figure out how to set up your income and improve household units in the late game. Yeah, running too big of an army early game can really ruin your economy and your day. Men det synes jeg er fedt, fordi altså, jeg hader det der med at speedrun et playthrough. Det gør jeg virkelig. Igen, så kan vi bruge min egen Bannerlord playthrough som eksempel her. Hvis I ser min Bannerlord playthrough med Erik Falk, hvis I ikke gør, så altså kom nu. Så hvis I er til den her slags, så går I glip af noget på dansk YouTube. Det mener jeg, det er en fed serie. Men vi speedrunner jo ikke igennem. Vi er ved episode... Når den her kommer ud, så er vi ved episode 8. 8, den kommer ud om mandagen. Det vil sige, at jeg filmer den om fredagen. Så jeg filmer den her fredag den 14. august. Og den kommer ud mandag. Og der tror jeg, vi har 8 episoder ud af Bannerlord. Noget i den stil. Der kommer mere endnu, så bare rolig. Og vi har ikke et kæmpe kingdom og det ene og det andet. Faktisk så er vi først lige nu. Jamen, jeg vil faktisk heller ikke spoile noget, men blevet en del af nogle ting, men det betyder ikke, at der ikke er en masse spændende ting i den. Altså helt klart gå ind og se den, hvis I ikke ser den. Men jeg kan godt lide det her, at du kommer ikke bare til at speedrun igennem det. Det er ikke sådan, du er låst. Altså hvis du har penge, kan du godt købe ting. Der er selvfølgelig muligheden for, at de kan sige til dig, jeg gider ikke, for jeg ved ikke, hvem du er. Jeg kommer ikke til at følge dig, jeg stoler ikke på dig. Men selv hvis du formår at få nogle af dem her alt for tidligt i forhold til din økonomi og hvad der giver mening, jamen så kan det simpelthen, altså det kan smadre hele din økonomi og det, der giver mening. Så det synes jeg er super fedt. Running too big of income and improve household units in the late game. Yeah, running too big of an army early game can really ruin your economy and your day. Yeah. Running a 100% household army at the maximum size should be possible, but it's going to be very expensive. So it's a safer bet to go with a mix of levies and mercenaries. Hvilket også er meget mere realistisk. So it's a safer bet to go with a mix of levies and mercenaries and household at different tiers.
I want to talk a little bit about the progression of units in the progression tree. Tell me a little bit about that. Like, how does that look? Yeah, participating in battle gives units XP, and that XP is based on their performance in battle. So if they're a little bit off to the side and not doing much, then of course they will get less experience than when you're actively sending them into battle and they're doing damage and causing casualties. And once you hit an XP threshold, then you can promote the unit to the next tier. Det er her faktisk hver gang, og nu igen, fordi jeg sidder og kigger, lad os lige fjerne underteksterne her. Jeg sidder og kigger inde i, som I jo godt kan se, så er der en klump af folk inde i midten her, ligesom der vil have været i Bannerlord også, som står og kæmper. Og jeg synes, at når jeg kigger ind i den her klump af folk, der står og kæmper, med alt respekt, så synes jeg, det ser lidt wonky ud. Det her er stadigvæk work in progress. Der kan nå at ske så mange forbedringer. Og jeg vil også sige, jeg tror også, det er rigtig, rigtig svært at lave kæmpe battles, og bare have det til at, altså alting er bare smooth, alle animations, alting er bare, der er ikke nogen, der kommer til at se lidt dumme ud. Så det er ikke et hate take på spillets battle-funktioner. Men det er der, hvor jeg bliver skeptisk. Jeg er bange for, at hvis det ikke bliver fikset mere, end det er nu, i hvert fald ud fra, hvad jeg synes, jeg selv har set, så jeg er bange for, at de her battle-elementer af spillet kommer til at føle... Jeg er bange for, at det kommer til at tage for meget af den der immersion, den der realistiske følelse... Giver det mening at sige realistiske følelse? Jeg siger immersion. Immersion er rigtigt. Hvis du ikke ved, hvad immersion er, så bare lige google det, for jeg ved heller ikke, hvad det er på dansk. Men simpelthen fjerne noget af den der immersion. Det er jeg bange for. Og jeg håber, jeg tager fejl. Jeg håber virkelig, jeg tager fejl. Fordi når det her spil kommer ud, skal vi spille det? Selvfølgelig skal vi det. Men jeg synes nogle af battlesene, når først man kommer ind i midten, der ser lidt wonky ud. Jeg synes, der er nogen, der løber igennem hinanden. Jeg synes, hestene, når de rammer en spear wall, det er som om, at animationen af, at de løber, stadigvæk er i gang lige et sekund eller to, efter de har ramt deres spear. Hvilket, jeg ved godt, man tænker, slap nu af. Altså, er det ikke også lidt at overdrive og gå så meget op i det? Det er 1-2 sekunder. Nej, det synes jeg ikke, det er. Det synes jeg ikke, det er. Fordi hvis du har 200 heste, som på samme tid gør det her, så kommer det altså bare til at se dumt ud. En anden ting, jeg ikke var særlig stor fan af, det er så blevet confirmed, at det behøves vi ikke bekymre os om, men det var når bueskytterne, de skød deres pile, så var der den her lange, hvide streg, der fulgte efter pilen i luften, og jeg synes, det så anime, ikke for at hate på anime, men så tegneserieagtigt, du ved, hvor, altså den her lange, hvide pil, der følger med, synes jeg, altså det var jeg slet ikke fan af. Men det kan du slå fra. Så det er, og det synes jeg også er fedt, fordi det kan være, der er nogen derude, der er mega fan af det. Og så er det jo også nederen, hvis du ved, altså hvis det ikke er der. Så det kan man selv gå ind og bestemme, om man vil have til, eller om man vil slå fra, og det synes jeg er mega fedt. Det er, at mulighederne er der for begge typer. Mig, som helst ikke vil have det der, og måske dig, som gerne vil have det der. Det synes jeg jo er kæmpe, kæmpe stort. And those requirements are different between the different categories. So levies are untrained, but easier to level up in the beginning, but then it will get more and more difficult, while the household is already well trained, so it will take longer for you to upgrade them. Ja, altså ligesom i Bannerlord, men det giver også god mening. And XP requirements also increase every time you do a promotion. Hvad for noget? XP requirements also is already well trained, so it will take longer for you to upgrade them. And XP requirements also increase every time you do a promotion. Jeg synes, han sagde spear requirement. And do you need any particular resources to upgrade a unit? Like, what's it going to cost you? Yeah, there's several resources involved. It's usually a combination of arms and armor, but for cavalry, you will also have an... Super fedt. I Bannerlord, der er det jo kun denars, altså guld, mønter, penge, som det handler om. Hvor her, der kan jeg godt se det der med, at han har forskellige slags ressourcer her. Penge, mad, som... heste er også en del af det i Bannerlord. Det koster nogle gange heste at opgradere units, hvis det er cavalry units. Men her har du også arms og armor. Han har 8.089 armor og 7.201 arms. Det synes jeg faktisk er interessant. Det synes jeg er fedt. For horses, and the different
required amounts depend on what role, what tier, what category, so on. So what does promotion mean exactly? It basically turns the entire unit into a new troop type. Så jeg er mega fan af, hvordan unitsene ser ud. Visually, der ser det fuldstændig fantastisk ud. And that means new visuals, new weapons, new stats. And at different forks in the progression tree, you also need to make a decision of how to further develop the unit. So you can choose to continue it in the kind of same direction. Ligesom Bannerlord. Making the unit just better in terms of stats, but keeping... Jamen, jeg får det til at lyde som om, at jeg hater på dem ved hele tiden at sige, ja, ligesom Bannerlord. Ligesom Bannerlord. Ja, det er også ligesom Bannerlord. Det er altså ikke det, jeg mener. Det er ikke det, jeg mener. Jeg prøver bare, fordi at jeg spiller rigtig meget Bannerlord, så prøver jeg bare at finde ud af, jamen, altså, fordi jeg kender Bannerlord, hvor nemt bliver det for mig at tage skridtet ind i det her spil, eller kommer jeg ind i det som en fuldstændig noob, der ikke ved noget. Og det er det eneste, jeg prøver at sige, det er bare, det lyder som om, der er mange ting, vi kan genkende fra Bannerlord, hvilket jeg på ingen måde er sur over. Det er ikke ment som hate. Det er det virkelig ikke. In the kind of same direction, making the unit just better in terms of stats, but keeping the same equipment and so on. Yeah. Or you can specialize it towards a certain weapon type, or you can change its role entirely. If you're in need of archers, for example, you can just upgrade a melee type into a range type. Okay, det er interessant alligevel. Det tror jeg faktisk ikke, man kan i Bannerlord. Udover selvfølgelig helt i starten, hvor de er peasants, der kan du så ligesom, der kommer der et tidspunkt, hvor du ligesom skal vælge, jamen, skal det være en ranged unit, så bueskytter og den her slags, eller en melee unit, så altså svær, økse, spyd, whatever. Hvor at, jeg tror ikke, vi har muligheden for senere hen, og det kan være, at det er en mulighed, og det er bare noget, jeg ikke ved, og tage en melee unit og lave ham om til en ranged unit. So you upgrade according to your needs then? Yeah, it's really important to figure out how and when and who to upgrade based on where in the world are you, what's the opposition that you're facing, and what's my play super fed units style, and how am I as a commander. So just to give an example here, the Foot Sergeant is a Tier 5 melee infantry troop type, available in the English Household Units progression tree. And when promoted to Tier 6, it can either turn into a Sword Sergeant or a Bill Sergeant. And the Sword Sergeant's purpose is similar to what it was before, but that has better equipment and stats. The Bill Sergeant, however, is equipped with heavier armor and a Bill polearm, making it better suited for dealing with cavalry. Okay. Ja, det er jo en glaive, han har der, som vi helt klart skal anskaffe os i Bannerlord også, for hold kæft, hvor jeg ringe med spyd. Okay. And that's the progression of units. Now, as the average player, I want to field as big an army as possible. So how can I expand my army size and grow it? Ja, det er jo et interessant spørgsmål, fordi det har jo, der er jo mange ting, der spiller ind der i Bannerlord. En ting er dine egen personlige skills, så du kan opgradere perks i dine skills med for eksempel tactics, leadership, stewardship. De her ting, som kan give dig, nogle perks, der increaser, hvor mange mænd du kan have med dig. Så er der jo også det her clan tier system i Bannerlord, hvor at hvis du er i clan tier 0 og rammer clan tier 1, så kan du måske lige pludselig gå fra at have 20 mænd til at have 50 mænd. Clan tier 1 til 2, 50 mænd til 80 mænd. Og det er lidt spændende at høre faktisk, om det er lidt samme approach, de tager i Chronicles, eller om de gør noget helt andet. An army as possible. So how can I expand my army size and grow it? There's also two parts to that. The first thing is unlocking additional unit slots, which just means you can have more units. But there's also the maximum unit size, which means you can have more troops inside a unit. So in the beginning, you will only have a couple of slots, and the maximum size is fairly low. But throughout the game, through several means, you can unlock the additional slots and increase that unit size. And in the end, run with an army up to 1,000 men, if you can pay for them. Now, we've talked previously about how morale pertains to battles. Ja, jeg tror det er, de snakker om før. Han siger meget specifikt her, at du kan ende med at løbe med en army med 1000 mænd, hvilket er en enorm army, vil jeg bare lige sige, for et spil, der også skal
kunne køres, uden at din computer bliver til en hydrogenbombe lige pludselig, der springer ud i alle directions. Han nævner meget specifikt der med, at du kan have 1000 mænd. Og jeg synes, de har sagt, at den kommer til at blive locked. De er dog meget mod-friendly, så det kan være, at der er nogen, der kan tweak nogle ting. Men base-gamet kommer til at være locked til 2000 mænd på battlefielden. Det vil sige en army fra din side med 1000, og en army fra deres side med 1000. Så alt i alt, de største battles, du kommer til at have, er 2000 mænd på samme battlefield. Hvilket mange måske sidder og tænker, men det er ikke særlig meget, fordi at der var den her krig engang i Persien, hvor der var over 100.000 soldater, der kæmper. Jeg vil gerne op og have de der på her, kammerat. Du har en computer. Du er ikke ude i virkeligheden lige nu. Okay, hvis du vil have 100.000 mænd på din skærm på én gang. Jeg tror ikke, den computer, den findes endnu. Den computer, der kan køre det. En battle size på 2.000 mænd i en battle er enormt. Det er en kæmpe stor battle. Og jeg ved godt, der er nogle scenarier i Bannerlord, hvor du kan ende med at kæmpe med langt mere end 2.000 mænd i en battle. Men der er det jo, de bruger det her wave-system. Altså, hvor det simpelthen kommer i waves. Så kommer der måske 100 mænd ind, og de er ned til 20 mænd, så kommer der 100 flere ind. Så det er aldrig nogensinde på samme tid, at de her tropper, de er der. Jeg ved godt, du kan booste den rimelig meget, men jeg tror aldrig nogensinde, du kommer op og har over 2.000 mænd på én gang, uden et wave-system i Bannerlord. Det er ikke, hvad jeg ved af i hvert fald. If you can pay for them. Now, we've talked previously about how morale pertains to battles. Yeah. How does it affect the army management day to day? So the brackets for morale are the same inside and outside of battle. So the status that they have, units, they take into the battle, then whatever happens in the battle affects that morale, right? Like things happening around them, things you do as a commander. Yeah. And the morale that they have at the end of a fight persists. And then outside of the battle, it's really important to keep your troops happy by providing them food and pay. And if you don't, then eventually they will desert. So the lower the morale bracket they go into, the more troops will eventually leave your units. And essentially the only thing you can do about that is improve their morale by either providing their upkeep in full or winning battles decisively as an inspiring commander. Thank you very much for giving us all this. Det her klip er jo en af de klip fra traileren, som har solgt os alle sammen. Det er selvfølgelig et cinematic klip. Det er ikke gameplay, det her. Today, Nicky. Det ser så sygt ud. Fed video. Jeg håber jo, at det her spil bliver, hvad vi alle sammen forventer, at det skal blive. Jeg er skeptisk. Der er rigtig mange spil derude, der har lagt sig op imod Mount and Blade. Både Warband og Bannerlord. Der er flere Mount and Blade-spil, men det er lige de to, jeg har spillet. De er ikke lykkedes med det. Det har de ikke. Man kan sige meget om Bannerlord, man kan sige meget om Warband, men de er stadigvæk de førende spil i den kategori. Og jeg tror Chronicles kunne meget vel være det bedste skud, vi har haft indtil videre på at få noget, der kan overgå det. Og det kan også være, at det faktisk bliver samme slags spil, men to forskellige retninger, sådan at de kan ligge sådan lidt sammen. Det er også en mulighed. Det kan også være, at det ligesom rigtig mange andre spil bare ikke har opnået den hype, der er blevet bygget for det. Og det må tiden jo vise. Jeg er super spændt på, at spillet skal komme ud. Jeg ved ikke, hvornår det kommer ud endnu. Hvis der er nogen af jer, der ved lidt mere om det, så smid det endelig i kommentarerne. Husk at like den her video. Husk at subscribe, hvis I kan lide det her slags content. Og ja, tak fordi I har set den. Vi ses i morgen til en Bannerlord episode. Husk at tune ind.